Velkommen til en demo af funktionelle krav til besvarelsen. Så jeg vil starte med krav nummer 1, som er at oprette en ny bruger. Og det gør vi på forsiden, når vi har connectet med localhost 3000. Så vi kan vælge navn, og så kan vi vælge password, et brugernavn og en adresse. Tryk vi send. Så kommer vi til krav nummer 4, hvor vi skal kunne logge ind. Der vælger vi så den bruger, vi lige har brugt, eller oprettet hedder det. Og så er vi inde på forsiden. Så kan vi starte med at opdatere vores egen profil ved at sige update user. Vi kunne godt tænke os en bruger, password hedder det. Så skriver vi kode 1, 2, 3, 4, op, der bliver det til. Og så trykker vi send igen. Så bliver vi så lige bedt om at logge ind igen, fordi at vi jo lige har ændret. Så vil vi gerne add et produkt, og det er krav nummer 6. Så siger vi add product. Og vi har simpelthen et juletræ with lights til salg. Så vil vi så vælge det billede, vi gerne vil have. Og så vil du så vælge den kategori, jeg lægger det så ind under miscellaneous, og vi vil gerne sælge det for 950 kroner. Så kan vi så gå ind og se de produkter, vi har til salg, som er krav nummer 10. Det gør vi ved Products for Sales. Der kan vi så se alle de produkter, vi har til salg, og det nederste er det, vi lige har sat til salg. Dermed så vil vi gå tilbage, og så vil vi se Products by Categories. Og der kan vi så se i kategorien Plants, der har vi tre ting. Og i Miscellaneous, der kan du så se det juletræ, vi også har sat til salg. Og så har vi også to cykler. Dernæst, der kan vi selvfølgelig også opdatere vores produkt. Og der kommer listen, og der vil vi gerne opdatere vores plantehop. Og så der trykker vi på planten, og så kommer informationerne ned her. Og så skal vi lige vælge billedet igen. Og så vælger vi så, at det skal sælges for 300 kroner i stedet for, og så trykker vi update. Og så kan vi se hernede, at planten er blevet opdateret til 300 kroner. Så kan vi så lige gå tilbage. Og så vil vi gerne slette et produkt, hvilket er krav nummer 7. Så siger vi delete product. Og sådan som vi deleter, det gør vi faktisk, at vi trykker. Så nu, hvis vi siger, at vi har solgt juletræet, så trykker vi på juletræet. Og så er juletræet forsvundet. Så kan vi lige gå ind i Product Special igen, og der kan vi også se, at planten koster os 300 kroner, og nu er der kun et juletræ til salg. Dernæst så skal vi kunne logge ud, hvilket er krav nummer... Det er krav nummer 9, og det kan vi bare gøre ved at trykke logout. Og jeg vil lige vise, at vi faktisk også godt kan logge ind, uden at lave en bruger. Og det her, det opfylder faktisk også krav nummer 5, om at vi skal kunne tillade at forblive logget ind. Og hvis at vi kan demonstrere, at hvis det ikke virker, det gør vi ved, at vi logger ud. Og så kan man se her, hvis vi går ind på Views Main to Human, at hvis vi prøver at trykke på noget, f.eks. Products by Categories, så bliver vi så sendt direkte til login-funktionen. Så kan vi lige logge ind igen. Og det gør den så, hvis man skriver kodet forkert. Sådan der. Og til sidst, der var der også et krav om, krav nummer 2, at man skal kunne slette sin bruger igen, og det kan man ved Delete User. Når vi trykker på den, så rører vi så ud til forsiden, og så kan vi lige teste ved at sige login. Og vores tidligere bruger hed 0402, og vi havde et kode på 1234. Kode 1234. Og så hvis vi trykker send, så kan vi se, at det er incorrect, hvilket også betyder, at brugeren ikke findes mere.